Hej og velkommen til den her screencast, hvor jeg vil fortælle lidt om genetik på molekylært niveau. Allerførst vil jeg komme ind på, hvordan et kromosom er opbygget, og hvilken sammenhæng der er mellem kromosomer og gener. Og det vil jeg gøre ved hjælp af den her figur 43, som viser organisering, DNA's organisering af et kromosom, der er i metafasen. Og DNA'et det er ligesom viklet rundt om sådan en lille pakke af 8 histoner. Det er dem vi ser her. Og sådan en lille pakke her kaldes et nukleosom. Og den her vikling den er ligesom mulig, fordi at nukleosomet er positivt ladet, og DNA'et er negativt ladet, og så bliver de ligesom tiltrukket af hinanden, og derfor kan de vikle sig på den måde, som det gør. Og her er der tale om et metafase-kromosom, hvilket egentlig bare betyder, at kromosomer det er sådan kompakt, og at DNA'et ligger viklet ind i hinanden. Og metafasen den sker både under mitose og meiose, så ud fra figuren her, der kan man altså ikke se, om der er tale om et mitose eller meiose kromosom. Og kromosomet det ligner et X hernede i bunden. Og det skyldes ligesom, at kromatidet, som er den ene halvdel af X'et, det bliver ligesom delt på midten her. Det bliver kopieret under interfasen i både mitose og meiose, og så kommer det til at ligne sådan et X her. Og generne de består af DNA og udgør ligesom sammen med nogle proteiner og sådan noget cellens kromosomer. Og jeg har prøvet at finde et billede her selv, hvor man lidt bedre kan se hvad et gen egentlig er. Og det sted hvor et gen sidder på et kromosom det kaldes genets locus. Og på det her billede der kan man altså se at et gen ligesom er et stykke af DNA'et. Og det består ligesom af introns og exons. Og generne på DNA'et bliver til kromatidet. Det her store X, vi har her i baggrunden, vi også så på den forrige billede. Så sammenhængen mellem kromosomer og gener er altså, at gener ligger på det DNA, som kromosomet er opbygget af. Yes, og så vil jeg fortælle lidt om DNA's transkription og til RNA og RNA's translation til protein. Og det vil jeg gøre ved hjælp af den her figur 50 til højre og til venstre, som viser transkription af DNA. Og der ser vi blandt andet de her basepar, og baseparerne de hænger sammen med 2 og 2 her, sådan at adenin og thymin de pares altid, og cytosin og guanin de pares også altid sammen. Lidt ligesom sådan en lynlås. Og når det her DNA det skal transkriberes, så hænger de her basepar sammen med sådan nogle hydrogenbindinger. Og de bliver ligesom brudt, og så åbner DNA'et sig her, ligesom sådan en lynlås. Og så har vi skabelonstrengen, som bliver aflæst af noget RNA-polymerase, hedder det, som er sådan noget, der sørger for at sætte de komplementære basepar ind på skabelonstrengen, som vi har herover. Så kommer RNA-polymerasen altså kobler baseparerne, der passer til. Men i RNA, der er der ikke noget thymin, men derimod så er der uracil. Så derfor så bindes adeninen her sammen med uracil, når der laves RNA, og det er altså det, vi kan se her, at der i stedet for at A hører sammen med T, så hører A sammen med U hernede. Og RNA-polymerasen, den stopper med at lave RNA, når der kommer sådan et stopsignal, som jeg vil fortælle lidt om senere. Og det her signal, det er altså bare bestemt af den rækkefølge, som baserne de kommer i, og det kaldes også en stopkode. Men når den her stopkode så er kommet, så har man altså noget RNA, som også kaldes mRNA. Og det er det, vi kan se herovre på den her figur herovre, hvor vi har en celle her med en cellekerne indeni, hvor den her transkription lige er foregået. Og der kan man altså se, at ved transkription, der består DNA'et af introns og extrons, som vi også så på genet lige før. Men her der bliver intronsene altså klippet ud, og så har vi ligesom det her, rene modificerede RNA tilbage, og det er nu klar til at komme ud til et ribosom og blive translateret. Når man så har det her RNA, ja, så skal det oversættes til aminosyre, sådan at det kan dannes om til et protein, og den proces kaldes translation.
Som jeg fortæller lidt om. Her, tror jeg. Sådan der. Det her det foregår inde i ribosomerne, og ribosomerne de ligger løst inde i cellens cytoplasma, og ribosomerne de danner ligesom de proteiner, der skal være inde i cellen. Der kan også der findes også ribosomer i noget, der hedder endoplasmatisk reticulum, som ligesom er en type cellemembran-agtig, ligner det, der ligger inde i en celle, også med de proteiner, der bliver lavet der, de skal ligesom føres videre ud af cellen. Når ribosomet det ligesom har lavet de her, har parret de her, når der kan ligesom være 2 tRNA'er inde i hver. Når de 2 så er lavet, så rykker det videre ribosomet, så der kan laves 2 nye med plads ind i det her ribosom. Og det vi kan se her, det er sådan nogle tRNA, sådan nogle transport-RNA. Og de har 3 baser, og så har de en aminosyre. Og når de så kommer ned og parer sig, eller hvad skal man sige, sætter sig sammen med vores mRNA-streng her, så kommer der altså den her rækkefølge af aminosyre, som ribosomet ligesom flytter sig og laver de her paringer. Og de her aminosyre kan man kigge lidt videre på herovre på det her skema, der hedder den genetiske kode. Så hvis vi for eksempel har en base, sådan en triplet, mener jeg det hedder, der hedder uracil, cytosin og adenin, altså UCA, så kan man gå herover på den genetiske kode, og så kan man gå over i U, og så hen til C, og så finde A'et hernede, og så se, når det står for den her aminosyre, der hedder SER, og det er egentlig bare en forkortelse. Nu har jeg ikke lige taget et skema med over, hvad forkortelserne hedder, det kunne jeg egentlig godt have gjort. Men det er sådan, man finder ud af, hvad de her 3 basepar, hvad for en aminosyre, der passer til dem, ud fra baserne. Yes. Nu står der proteiner, det kan være lidt mærkeligt, når der er en aminosyre, men det er altså fordi, at de her aminosyrer, ligesom dem har vi 20 forskellige af, de aminosyrer, som vi kan se i skemaet her, der står herude. Dem har mennesker 20 forskellige af, 8 af dem kan man ikke selv danne. Så det skal man ligesom spise sig til. Men de her 20 aminosyrer, de kan ligesom blandes på forskellige måder til forskellige proteiner, alt efter base-rækkefølgen, som vi så før. Og det gør, at vores proteiner de er forskellige, eller det der gør, at vores proteiner er forskellige, er rækkefølgen af aminosyrerne. Og aminosyrens forskellige kommer af rækkefølgen af basepar. Så det hænger så fint sammen. Og det vi har her, det er altså en aminosyre med den her sidekæde på. Og den her sidekæde, det er ligesom sådan noget, og det er noget, der gør, at aminosyrene de er forskellige til hinanden, for hinanden. Og over til venstre, det her store H, N og H, det kaldes for amingruppen. Og til højre, der har vi så syregruppen med O, C, O, H. Og når mange aminosyrer ligesom sætter sig sammen til sådan en kæde, så bliver det til et protein. Så når mange af dem her sætter sig sammen, så har vi altså et protein. Ja, og så vil jeg fortælle lidt om mutationer. Og en mutation, det er en permanent ændring af en base i DNA'et. Og de kan både være gode og dårlige for mennesker, men det vil jeg komme ind på lidt senere. Og der findes forskellige typer af mutationer. Der findes det, der hedder en tavs mutation, hvor der ingen ændring er i aminosyren, og så har det ikke nogen betydning for, hvad for en slags protein det bliver til sidst. Og det er blandt andet sådan en, vi ser heroppe i 57. Og tavse mutationer, de forekommer oftest, når det er sådan tredje basepar, eller ikke basepar, men tredje base, der er en ændring i, ligesom vi kan se heroppe, at selvom den her hedder GGA, og så bliver transkriberet til at hedde CCU, så er det altså stadigvæk proteinet, der kommer, ligesom det er herinde. Så det har altså ikke nogen ændring.
Så findes der det, der hedder en missense mutation, hvor en aminosyre udskiftes med en helt anden. Der er altså foregået en fejl i de her bindinger. Og så virker proteinet ikke, fordi der kommer en helt anden aminosyre. Og det gør, at formen på proteinet bliver ødelagt, fordi det ændres fra, om den er hydrofil eller hydrofob, og så ændres formen på proteinet fuldstændigt, og så kan det simpelthen ikke fungere, som det skal. Så findes der det, der hedder en nonsense mutation, som ligesom er, når der kommer en stopkode, eller når der fjernes en stopkode, så aminosyrekæden bliver for kort eller for lang. Og så til sidst så har vi en frameshift mutation, som også er det, vi ser hernede i figur 58. Og det er ligesom, når en base den enten falder ud, eller der bliver tilføjet en ny base, så resten af rækken bliver ligesom rykket sammen. Og det er det, vi kan se herovre, hvor det hele ligesom er blevet skubbet en omgang. For vi kan se, der står TTC, og så sker der noget her i forhold til den oprindelige, hvor at der er kommet et ekstra C ind, så det hele er ligesom blevet skubbet en plads, at det A, der står herover, det står her nu, fordi det hele ligesom er blevet rykket en plads, og der sker også det, altså aminosyrerækken og sammensætningen af dem bliver fuldstændig anderledes og rykket. Og nogle forskellige årsager til mutationer, det kan både være udefrakommende ting, altså hvis man går ud på en varm sommerdag og soler sig, så man bliver brun, eller det kan være, hvis man har røget i lang tid, eller hvis man bliver udsat for farlig radioaktivitet, ligesom i Chernobyl. Så der har den her radioaktivitet ligesom gjort, at mennesker gik hen og døde af de her mutationer, der kom ind i deres krop. Men det kan altså også ske, når DNA det bliver kopieret i interfacen. Så i mitose og meiose, så kan der engang imellem komme sådan en fejl, som fører til en mutation. Ja. Og så har vi fået sådan en artikel her med mutationers betydning for mennesker. Og mutationer som mennesker, de kan som før nævnt både være positive og negative. Men et eksempel på en positiv mutation bliver fremstillet i den her artikel, som også forklarer, at det er langt fra alle mennesker, der har udviklet den her mutation, der er tale om, der gør, at man bliver tolerant over for laktose hele livet, og ikke kun altså når man er baby og har brug for det modermælken. Der er folkeslag, hvor mælk længe har været sådan en væsentlig del af folks overlevelse, for eksempel her i Norden, hvor vi har haft kvægdrift i mange tusind år, og derfor har været afhængig af, at man ligesom kunne udvinde alt fra dyret, og dermed også den her mælk. Og der har jeg taget sådan et citat med her fra teksten, eller fra artiklen, hvor der står: laktosemutationen har fået lov at overleve i befolkningsgrupperne, fordi den har givet en åbenlys fordel i kampen om at overleve. Mutationen er den bedst dokumenterede genetiske ændring med store positive konsekvenser, og det bevidner virkeligheden af mælk som næringsmiddel hos nogle befolkningsgrupper. Så det er altså ikke alle befolkningsgrupper i verden, der har den her mutation, og det samme gælder også for alkohol, hvor man også her i Norden har haft sådan en drukkultur meget længere end for eksempel lande som altså asiatiske lande som for eksempel Malaysia eller sådan noget, hvor de simpelthen i leveren ikke har sådan en udviklet sådan et syn til at nedbryde alkohol, ligesom vi har heroppe i Norden. Så de bliver meget røde på kroppen og sådan nogle store røde plamager, når de drikker alkohol, og det gør ikke ondt, men det er ligesom fordi at deres folkefærd og kultur for dem slet ikke har været udsat for lige så store mængder alkohol, som vi har her, fuldstændig ligesom med mælk. Så de har ligesom ikke, deres krop har ligesom ikke fået den her mutation. Men et eksempel på en alvorlig og meget farlig mutation hos mennesker, det kan være sygdom kræft for eksempel. Og kræft det forekommer, når der sker en mutation under celledelingen. Hvis de her tråde her, de vikler sig i DNA'et, de vikler sig lidt forkert sammen, så har kroppen et enzym, der ligesom kan klippe snorene over, så de ikke kan dele sig længere, og det er det,
eller så de kan dele sig